Med side til at holde den positur der, og så sådan lidt med, ja. Han står og skumler. J-boy. Og ret ryggen. Gør det selv. Det er så sportet, Johnson laver. Ja. Hvad hedder det? Posering. Det her Du får nej. Du får lov til lige at være art director. Vi skal lige have en anden posering. Prøv at dreje overkroppen sådan der, ja. bare lige kort vej. Jeg har sagt, det ikke regner, så regner det ikke. På den flaske der, der er den der står her. Jeg har en lillebror, der lavede en samme mærke i